Glem aldrig jeres rødder. Glem aldrig, hvem I er. Om lidt, så skal vi synge Carl Munchs Den blå anemone, hvor hovedpersonen beskriver en blomst, han har medbragt fra sin hjemstavn, nemlig den fede muld på Lolland. Det er en sang, der fortæller om savn, men også om sejr, trods udfordringer og modgang. For det er jo ikke nemt at blive hivet op i sin lande jord og gennemgå et nyt sted i verden. Som blomst kan det være jorden og vejret, man skal vende sig til. Og for nogle af jer, så er det sprog og skikke, der fylder. For prins Henrik lykkes det at blive plantet på ny, men samtidig at holde fast i det, han kom fra. Han glemte aldrig sine rødder. Han glemte aldrig Frankrig. Han glemte aldrig, hvem han var. Men han blev i den grad dansk, og han blev i den grad dansk folkeejer.